nu er vi så kommet til Indien, til Mumbai eller Bombay, som er vores første stop på den her rejse. Og som I kan se, så er vi rigtig kommet til Indien. Fuld af bilkaos og folk, der vader over gaden, og røde lyskryds, det er der ikke noget af i Indien. Man kører, når man kører, og man løber, og man går, når man kan komme over vejen. Derovre der ligger Crawford Market, som vi skal tage ud for os nu. Det er sådan et grøntsagsmarked og til tøj. Det er jo lidt med Indien, man skal jo helst dække skuldre og knæ. Så vores tøjbeholdning, den skal i hvert fald lige hen og opdateres lidt til de indiske standarder. Så kom med, når vi tager på rejse på Out and About her i Indien. Kommet ind på Crawford Market, som I kan se et marked fuld af liv, som der er overalt i Indien og i Mumbai. Vi er lidt på jagt efter noget tøj, som kan dække vores skuldre og knæ, så vi kan blende ind med inderne så vidt som muligt, fordi mit lyse hår, det skriger bare turister rundt om, og I kan ikke se det på kameraet, der står folk simpelthen og kigger på mit lyse hår. Sådan har det bare været hele turen, men det må man vende sig til. Så får man noget lidt ekstra smil i forhold til de lokale. Efter vores eventyr i Mumbai er vi nu taget med toget ned sydpå, ned til Goa, hvor vi skal være de næste par dage. Jeg tror, vi har kastet ud i en lidt større udfordring, end vi egentlig troede, det var. 12 timers togtur, men allerede nu ved vi, at toget er et par timer forsinket. Men heldigvis er turen rigtig, rigtig smuk. Vi har kørt igennem flotte landskaber med floder, der løber ned igennem, og vandbøffer, der går over. De lokale, der sår deres rismarker og små landsbyer. Vi har fået snak med en masse lokale, der simpelthen er så interesseret i, hvad vi laver her blandt alle de her sorthårede hoveder. Så det er en hyggelig tur, men det er også lidt langt.